Hvad synes du om topskat? Om topskat? Ja. Jeg synes egentlig, at det er en udmærket løsning, fordi at det er kun over 400 eller andet 50.000 betalt. Så jeg synes egentlig, at det er en udmærket løsning. Om topskat? Om hvad? Topskat. Det er godt. Slut, hvordan har du det med topskat? Jeg kan godt lide princippet, at de bredeste skuldre skal bære det tungeste læs. Selvom jeg også nogle gange synes, at det er lidt vel rigeligt, så er det grundlæggende faktisk i orden. Om økologi? Jamen, jeg kan godt lide økologi, fordi at vi har sådan et system i Danmark, hvor det er tydeligt, hvad der er økologisk og hvad der er ikke økologisk. Og så ved jeg også, at der er flere vitaminer i de økologiske varer. Så derfor kan man ligesom selv vælge, hvad man vil. Og det kan jeg godt lide. Og hvad med om økologi? Jeg synes, det er godt. Vi tænker på vores miljø og på vores efterkommere og passer på jorden. Økologi? Økologi, det synes jeg grundlæggende er fint. Jeg synes indimellem, at prisforskellen til de kommercielle varer er lidt for stor. Men er den ellers blot en anelse over, så køber vi gerne økologisk. Okay. Og her er det Indvandrerpolitikken. Den er svær at gennemskue, synes jeg. Den er rigtig svær at gennemskue. Selvom vi har en rød regering nu, så kan jeg stadig ikke rigtig finde ud af, hvad politikken i virkeligheden er. Og det er desværre noget, der kommer til at fylde rigtig meget altid i debatten. Og du kan helt sikkert spørge, har du den rød eller blå? Sidste gang stemte jeg rødt, og jeg tror også, jeg stemmer rødt. Hvad med, indvandringspolitik? Hvis indvandringspolitik. Bare overordnet. Alles. Jeg synes, den er meget hård. Okay. Hvordan har du det med indvandrerpolitikken? Den synes jeg måske er strammet lige til kanten. Okay. Hvordan har